Hej venner, og velkommen til den her vlog. I dag der er det onsdag den 16. oktober 2024. Jeg føler altid, at jeg vlogger om onsdagen, men det er bare en god vlog i dag. Klokken den er 8:15. Min alarm den ringede her klokken 8. Og i dag tænker jeg, at jeg vil filme min dag til jer. Period. Ej, men i dag der skal jeg faktisk lidt forskellige hyggelige ting. Jeg starter dagen ud med, at jeg skal til et event sammen med Kiels. Her klokken 10, og det er sådan sauna koldbads event. Så det bliver virkelig spændende. Og i aften, der skal jeg til Charlotte Tilbury launch event i Sephora. Og så må vi se, hvad der ellers sker. Men jeg tænker bare, at det kunne være sjovt at filme i dag. Faktisk lige se, hvor lang tid jeg har sovet. Når jeg har det her ur på, så kan det sådan tracke det. Det er faktisk meget smart. Så vågen 22 minutter. Jeg har ikke været så vågen i nat. Det er virkelig godt. Jeg plejer at ligge på sådan noget 40 minutter. Så har jeg drømt i en time og 28 minutter. Så har jeg sovet sådan kerne i 6 timer og 38 minutter, og så har jeg sovet dybt i 27 minutter. Det er altid sådan, i starten af min søvn, så sover jeg virkelig dybt. Og jeg har sovet 8 timer og 33 minutter, så det kan vi godt klare os på. Så, jeg tænker egentlig bare, at vi skal hoppe op af sengen, så vi kan komme i gang med dagen. Jeg har lige vasket mit ansigt og taget lidt dagcreme på. Det er bare det bedste om morgenen. I går var jeg så god, jeg lige lavede en portion overnight oats. Protein overnight oats, faktisk. Den er her. Tada! Det smager bare virkelig godt. Og jeg skal også lige have noget vand. Jeg elsker at sidde og spise min morgenmad, hvad end det er, og se noget god dansk YouTube. Velkommen til den her video. Jeg skal lige børste tænder. Jeg har startet på hver dag konsekvent at bruge eyelash serum. Så jeg bruger to, og jeg har brugt det nu i 2 uger, sådan cirka, så man kan ikke rigtig se noget endnu. Men den eyelash serum, som jeg bruger, den er fra det her Lenoid. Jeg ved ikke, om det er fransk eller et eller andet. Det er bare deres eyelash activating serum. Og den tager jeg bare sådan ligesom oven på min øjenvipper, som om det var sådan en eyeliner-agtig. På det her øje, der har jeg faktisk også 2 sådan huller. Det er mega underligt. Der plejer jeg lige at påføre lidt ekstra ned i hullerne, og så også lige sådan under øjenvipperne. Det er lidt svært at gøre uden et spejl, det her. Men det er egentlig bare det, jeg gør både morgen og aften. Det er lidt sådan en hyggelig lille rutine, jeg har. Og så bagefter, så tager jeg den her sådan olie, som også skulle være sådan en serum activator. Jeg har fået den hos M Revive, som er det nye sted, hvor jeg får lavet lashes. Og nok også kommer til at få lavet øjenbryn. Jeg skal derhen igen her om et par uger. Men hun har altså lavet blandt andet den her. Der er bare ikke lige logo på det her, fordi det er et ret nyt produkt. Men jeg ved, at der er kommet en logo på hendes nye, som hun har fået. Men den er i hvert fald fra M Revive. Og hun sagde, at jeg havde sådan et hår både i min øjenbryn og på mine øjenvipper. Og det tror jeg ikke, det også jeg har. Det her det er lidt ligesom en olie, så håret bare til øjenbrynshår og øjenvippehår. Plus at den skulle have alt muligt godt i sig. Men det den primært gør, det er, at den fugter. Min øjenvipper var nemlig blevet ret tørre. Det kan de godt blive efter sådan at få lashlift, fordi det er jo at få permanentet. Så den bruger jeg også bare lige på mine øjenvipper. Og jeg svæver, mine øjenvipper, de har haft det med sådan at krølle lidt, fordi de har været tørre. Og det har de slet ikke gjort, efter jeg har brugt den her. De har bare været sådan dejlige, fugtige og sådan lidt fyldige. Så det gør jeg simpelthen hver dag. Og nu, der skal vi have fundet et outfit. Lige nu har jeg sådan mit nattøj på. Toppen, den er fra Duo 22, men den er ikke kommet ud endnu. Den er kun ude i sort indtil videre. Men overvej lige, hvor flot den fitter. Og så har jeg de her natbukser fra Zara og mine sutsko fra UGG. Så jeg tænker lige, vi skal finde os et outfit. Og jeg gad ret godt have bare sådan normale blå jeans på. Jeg har de her baggy jeans fra Ginette K. Så dem tænker jeg lige, at jeg kan tage på. Sådan der. Og jeg tager også lige nogle lange strømper på. Det er seriøst. Jeg forstår slet ikke dengang, jeg var mindre. Så for det første, så nægtede jeg bare sådan at have en vinterjakke. Ordentligt underligt. Så sådan, jeg gik rundt i læderjakke og sådan nogle sommer-forårsjakker. Altså så underligt. Om vinteren, bare fordi jeg føler, det var sådan et kikset at have en vinterjakke. Nu vil jeg meget hellere bare have det varmt. Altså, og der findes også flotte vinterjakker, så det er det. Men sagen er, så gik jeg også altid med helt korte, hvide ankelstrømper. Så havde jeg sneakers på, igen sådan nogle, der slet ikke varmede, og vi snakker, det her, det gik jeg med om vinteren, lige nu er det jo oktober. Og så havde man, kan I huske det, dengang, så havde man seriøst bukser, du ved, der stumpede. Det var alle mine bukser, det var bukser, der stumpede. Det var seriøst så underligt. Men det var bare sådan, moden var dengang. Det gjorde alle jo. Og nu kunne jeg aldrig finde på at gå med en buks, der var sådan for kort. De skal gå ned over skoen. Det vil sige, at når jeg cyklede, så havde jeg vitterligt sådan et stykke bare ankler ude i sådan kulden. Totalt fuck. Nå, er der noget herinde? Jeg har den her sådan beige strik, som jeg købte i Brandy Melville, da jeg var i Bologna. Så den tænker jeg faktisk også lige at tage på. Så. Og
Hvis I følger med på min Instagram og TikTok, så ved I, at jeg har købt de her nye sneakers. Det er Adidas Special, og så er de den her virkelig flotte brune farve. Jeg har faktisk også nogle Adidas Special i pink. De er også virkelig nice. Og så skal jeg lige have smykker på. Det går jeg lige ind og gør. Jeg tog egentlig bare lige nogle halskæder på og nogle hoops på. Og så har jeg simpelthen også købt en ny vinterjakke. Det er den her fra Zara. Det er sådan en khaki farve, men den er ikke sådan mega grøn. Den er sådan grå i noget lys og grøn i noget andet. Den er bare virkelig sej, synes jeg. Så er jeg klar. Jeg skal egentlig bare cykle hen til Ophelias plads outfit. Så det vil jeg bare få gjort nu. Kiels event, som I jo nok lige har opdaget. Og det er et mega nice sted, og vi skal i det der kolde vand her, og jeg virkelig har nøjeren over det. Og Emilie er her også. Goddag. Og det bliver bare virkelig spændende. Emilie, hun er ret rutin i forhold til saunahus. Han var sød, ham der. Han gjorde det, var sådan, jeg kan mærke, du har prøvet det før. Ja. Og jeg har sådan aldrig prøvet det før. Eller jo, jeg tror, altså, jeg har prøvet det en gang før, men det er så mange år siden. Jeg kan bare huske, det var bare, da der var et håndklæde, der blev svunget rundt. Så er det godt for dig, han sagde, det var meget mildt, og det kunne være 9 minutter, og vi tog korte pause også. Ja. Okay. Så tror jeg, at det er en god måde at starte på, når man ikke er rutti-rutti. Ja. Men det er varmt. Altså, man ville lyve, hvis man sagde, at det ikke var varmt. Det var varmt. Men det bliver virkelig spændende, og vi har også fået sådan morgenkåber og sådan noget der. Ej, det glæder mig til at have på hverdag derhjemme. Ja, den er virkelig blød. Ja, den er sjov. Der er allerede nogen her, der har klædt op. Ej, skal vi spin the wheel? Ja. Vinder man noget, hvis den er på den der valros? Eller hvad er det? Det er ikke en valros. Det er en pingvin. Okay, så dem her... Man skal ramme de her på at vinde noget. Okay, ja. Okay. Nej, hvor er det tæt på. Pist. Ej. Kom, nu kører du. Skal jeg hjælpe dig at gøre det? Det ville ellers være typisk dig at vinde, føler jeg. Ja, lidt. Det var sådan, ja, så kom du lige og gjorde det. Men der er forskellige runder. Der er nogen, der skal ind til saunahus nu. Og vi venter lige. Vi skal have sådan en skin analysis, som er her. Jamen, det bliver lidt spændende. Det har jeg aldrig prøvet før. Okay, så jeg har lige været i saunahus for første gang. Det var virkelig vildt. Jeg står lige inde i omklædningsrummet, fordi jeg skal lige til at klæde om til mit normale tøj. Men det var, ja, det var en vild oplevelse. Jeg har faktisk også lavet sådan en vlog omkring det her til min Instagram Reel, så den kan I jo hoppe ind og tjekke ud, hvis det er. Hvis den er ude, når den her kommer ud, det ved jeg faktisk ikke. Det var helt vildt at prøve, og vi har været så heldige, at vi fik sådan nogle mega lækre badedragter fra Copenhagen Cartel. Står der lige kis på her. Ej, men den er virkelig flot, den her badedragt faktisk. Og vi var i gus af 2 omgange på 9 minutter af hver. Det var sådan lidt begynderagtigt. Anden gang bliver jeg bedre til det. Første gang synes jeg bare, det var så varmt, og sådan, jeg følte bare, at jeg brændte mig. Men når man virkelig har det koldt og kommer ind i sneen, så er det bare så rart, at man får kuldegysning af det der sådan varme luft, man får på sig. Det var virkelig rart. Men jeg er ikke så meget til det der, når man sådan føler, at man bliver brændt, fordi at det er jeg ikke så meget til. No shit. Og jeg kom ned i vandet. Jeg kan lige sætte en video ind her. Jeg kunne slet ikke første gang, men anden runde, der kunne jeg godt, fordi jeg gik ned i vandet direkte efter. Og det var så vildt, fordi jeg er så dårlig til sådan noget med koldt vand. Så flot. Det må man nok. Syg følelse, man har i kroppen lige nu. Det har jeg aldrig prøvet før. Det var virkelig vildt at prøve, og nu skal jeg lige klæde om til mit normale outfit. Jeg er kommet hjem nu, og klokken den er blevet 12.55, så lige lidt i 13. Jeg skal også til at have mig noget frokost, men jeg mangler lige det, som jeg skal handle ind, så jeg skal lige i Netto eller Rema en gang. Og... Tada! Skal der hjem i dag lidt? Jeg blev en kompagn hjem med 2 græskar og sagde, at vi skulle lave græskar. I'm gonna show you. Så har jeg rigtig købt ting til det og lavet en du, og så er de lige her. Men jeg skal ned og handle nu, så jeg vil lige hoppe i jakken igen og tage et net med mig. Jeg var i Rema, og jeg fik handlet. Frokosten i dag står på en bagel. De havde de her chili cheddar bagels på frost.
Sådan to har jeg lige ploppet ind i ovnen. Tada. Og så har jeg ellers bare købt alt muligt mega lækkert. Kalkun bacon, spinat, avocadoer, cherry tomater. Ja. Mm. Og noget fuldkornspasta, noget kyllingebryst, pesto, creme fraiche, hytteost, nogle tortillas. Altid økologiske æg, fordi det er vigtigt, at kyllingerne har det godt. Men det er altid rart lige at få sådan en refresher i ens køleskab. Jeg skal faktisk lige rydde ud i det. For det kan være, at vi har en masse, som måske er sådan lidt for gammelt-agtigt. Så kan jeg lige få styr på, hvad vi har, og sætte det nye ind. Så det vil jeg gøre nu. Jeg er lige i gang med at lave vores bagels. Det ser mega godt ud. Jeg skal bare lige lidt spinat i nu. Mm. Du skal huske det vigtigste. Nå ja, skjold skal have den her. Det hjælper at åbne. Stop dig selv. Parlis varme sovs. Hvor meget? Der. Tak. Lunch. Den smager mega godt. Sveder du? Ja. Har du det hot? Skjold er lige kommet tilbage fra genoptræning af hans knæ, og han sagde, at det var rigtig hårdt. Klokken lige nu, den er 4:45. Sille, hun er på vej her hjem. Skjold, han skal i online skole om et kvarter. Og Sille og jeg, vi skal bare hygge, og så skal vi prøve at lave noget, der hedder lasagne soup. Det er noget, Sille spurgte, om vi ikke kunne lave. Så det skal vi simpelthen lave i aften. Ja, at du har været til genoptræning, må jeg? Ja, selvfølgelig. Vil du sige noget? Nej, jeg vil bare sige det. Okay. Og jeg er i gang med sådan lige at rydde op i nogle ting, som jeg har stående herhenne. Tada, det ophober sig altid. Jeg var jo på loppemarkedet i søndags, hvor jeg fik solgt ud af en masse ting. Men der er stadig en masse mega nice ting til overs, og dem vil jeg poste på min thighs her måske i weekenden. Så der er nok en masse nyt op nu her, hvor den her video kommer ud mandag. Jeg har også lige samlet nogle favoritter til min bror Ludvig. Han har fødselsdag på fredag, men vi skal fejre ham i morgen med fødselsdagsmiddag. Så jeg tænker, at jeg vil give ham nogle gode produkter for Kiehl's. Jeg føler lidt sådan, at drengen glemmer at have en god ansigtscreme. Så nu har jeg givet ham min yndlings ansigtscreme. Og så har jeg også tænkt mig at købe en bog, som han ønsker sig. Så ja, det håber jeg, han bliver glad for. Gud, min smykker. Den her video, den er også lavet i samarbejde med Naked. N-A-K-D. Så jeg tænker egentlig bare lige, at vi får månedens Naked haul, og så kommer I tilbage her til vloggen. Adios. Hello guys, you know the drill. Ej, men jeg har fået bestilt nogle lækkerier hjem fra Naked, og jeg har selvfølgelig også en rabatkode til jer. Så min rabatkode Madsen YT, den giver jeg lige nu 10% ekstra på det udsalg, de har inde på siden i dag. Altså i dag mandag, hvor den her video kommer ud. Og ellers så giver den bare 20% resten af ugen. Det vil også lige stå ned i beskrivelseboksen. Men tada! Så jeg tænker lige, at jeg vil åbne den her sag, og så kan vi se, hvad der gemmer sig dernede. Det første, jeg hiver op her, det er en jakke. Det er den flotteste brune jakke, og den er lavet af sådan noget imiteret ruskin. Det ligner lidt sådan noget ruskinsagtigt. I hvert fald sådan look-alike. Tada! Ej, hvor er den flot! Den fitter bare virkelig sejt, synes jeg. Det er sådan en god jakke til, når det stadig er sådan 10 grader. Der føler jeg godt, at man ville kunne pulle den her off med en strik indenunder. Og måske lige et halsteklæde. Virkelig flot sådan efterårsjakke og generelt jakke. Ej, den er virkelig sej. Og jeg har den i en størrelse 38. Så har jeg også bestilt den anden jakke, og det var fordi, jeg manglede en praktisk sort jakke, som man ligesom bare kunne have på, og som passede til alt, til nu, hvor vi går ind i de køligere måneder. Så nu fandt jeg en. Det er den her store puffer med hætte, hvilket jeg elsker. Jeg kan godt se, den går også lidt op i halsen. Og så kan man faktisk også stramme den ind her i siden. Vinterjakken her, den har jeg i en størrelse 36. Praktisk semi-lang sort vinterjakke. Ej, den er altså lidt cute med hætten. Ej, sød. Den er også lidt stor i størrelsen, så måske man lige skal size ned, hvis det er. Ej, men den er altså virkelig sød. Den er jeg glad for. Så har jeg bestilt en taske. Den her, den er lavet af ægte ruskin, og det elsker jeg. Så det er en ægte, stor ruskins taske i den her flotte, sådan lyse farve. Og det, jeg godt kan lide den, det er, at den har ligesom den her store åbning, hvilket vil sige, at man kan have den på, når man også har en stor vinterjakke på. Det gør jeg ret meget op i. Og lige med tasken her, proof på, at man kan have den med en stor vinterjakke. Den er faktisk ret cute som skoletaske. Eller bare sådan generelt, hvis man skal have sin MacBook med steder hen. Eller bare skal ud og shoppe, eller bare, ja, har brug for mange ting i sin taske. Den er virkelig sød. Jeg kan godt lide, at den er lavet af ægte læder. Det giver noget lækkerhed til den. Så har jeg bestilt en mega cool zip-up trøje. Det er altså den her, og den så altså bare så sej ud inde på siden. Jeg tror, man ville kunne style den cool. Så prøver vi lige den her zipper. Ej, stilet. Ja,
Den ser egentlig bare sådan her ud. Den kan man jo faktisk have på til alle underdele. Og så den i den her off-white farve. Jeg har den i en størrelse small. Og bonus, den har det der mega bløde indvendigt. Så den er virkelig behagelig at have på. Så bestilte jeg et par mørkebrune jeans, fordi det har jeg ikke. Og det gad jeg virkelig godt have. De er faktisk i den her sådan virkelig mørkebrune farve. Og så skulle det vist bare være sådan nogle straight jeans. Okay, de her bukser, de fitter på en lidt anden måde, end hvad jeg lige havde forestillet mig. Så de er lidt mere sådan, altså ikke skinny jeans, men straight jeans. Men lidt til den lille side. Jeg bruger normalt 38, og de her, de er også i en størrelse 38. Men jeg tror faktisk, de havde siddet allerbedst, hvis de var i en størrelse 40 til mig. Jeg kan lige vise jer det. Jeg har lige taget nogle sneakers på, så jeg kan se, hvordan det ser ud til. Så de ser sådan her ud. Tada! Så har jeg bestilt et par hæle. Det er simpelthen de her, jeg synes, de var så flotte. Altså, prøv lige at overveje dem. Hælen er heller ikke så stor, så jeg håber virkelig, at man kan gå i dem. Men det er altid lidt sådan, når der ikke er noget, der holder på hælen. Eller sådan akillescenen, eller hvad det hedder. Det er bare så flot at have sådan nogle her på i byen. Eller hvis man har lange bukser ud over, så er det så flot, at sådan de her stikker ud. Og til sidst, så har jeg bestilt to kjoler. Selvom det ikke lige er helt i sæson, men jeg kunne simpelthen ikke stå for dem. Første kjole her, det er sådan en, man kan have på til et bryllup. Så lige pludselig, når jeg bliver inviteret til et bryllup, som jeg ikke er inviteret til endnu, men måske, så ved jeg, at jeg ikke har tøjkris, fordi så har jeg that dress i min wardrobe. Ej, den var seriøst så flot. Jeg kan lige sætte et billede ind af her, hvordan den ser ud på siden, og jeg blev bare forelsket. Det er bare sådan en satin kjole. Og det næste, det er den her sådan hæklet kind of looking kjole. Og jeg kan lige sætte et billede ind af den her fra hjemmesiden, men jeg tænker, at den kunne være så flot at style med. For eksempel en hvid bikini under, og nogle sådan hvide sådan små shorts. Og så ligesom bruge den som en kjole. Eller have den på som strandkjole. Som om jeg skal ud og rejse, det skal jeg heller ikke. Men du ved, man kan jo også have den på sådan en vinteroutfit ud over sine jeans, hvis man er til det. Så det var, hvad jeg har fået bestilt den her måned. Husk, at jeg har den her rabatkode Madsen YT. Alle ting, jeg viste, vil selvfølgelig også være linket ned i beskrivelseboksen. Og så håber jeg egentlig bare, at I vil fortsætte vloggen. Hvad vidste du? At vi skulle vlogge i dag. Hey guys! Hey guys! Og så er der takeover. Så klokken lige nu, den er lidt i 18, og Sille er kommet. Vi er i gang med at lave viral lasagne. Jeg var nødt til at løbe ned i Netto, fordi jeg havde glemt at sige til Sille, at jeg heller ikke havde sådan noget her tomat. Så det måtte jeg lige løbe ned, så fik jeg det virkelig varmt. Mums, nu er for løbet du. Og så er der lasagneplader nede i, og det skal lige sådan koge. Vi søgte faktisk bare på TikTok, og så kom der bare den her op. Så det der, vi prøver. Hvordan står det til? Jeg tror snart, det er det. Flæskerne. Nej, fordi det er den mest kalorielette fede, du nogensinde har kunne vælge. Ama 4%. Det er ikke fløde. Nej, det er madlavning i fløde. 4%. Normal fløde. Det er også det, der smager bedst. 35. Ja, vidderligt. Flammet. Ready? Flotte mand. Ej, han er lasagne soup at bun. Suppe! Så er der aftensmad. Og nu skal vi lige smage det. Klokken er by the way blevet 6:15. Ser du min vlog så tiden? Nej. Guilty! Au. Ej. Jeg brændte mig. Ægte. Det lukker. Det kan jeg noget. Mums. Så jeg sidder egentlig lige og lægger mig lidt makeup. Slet ikke sådan, fordi jeg orker lige nu. Men det bliver faktisk virkelig fedt. Jeg er virkelig glad for, at jeg er blevet inviteret til Charlotte Tilbury. Hvis I kender Charlotte, så har jeg... Ja, jeg har nogle ting fra hende, blandt andet den her, den har jeg faktisk taget på i dag, og Magic Cream, oh my god, jeg har brugt den op, jeg kan bare ikke lide at smide den ud. Og så har jeg faktisk lige købt deres setting spray, den er også bare virkelig god. Gud, ja, og så har jeg lige købt hendes mascara, fordi at den er crazy faktisk. Så ja, jeg skal egentlig bare lige lægge min makeup færdig, og det er ikke min spejl. Og så skal jeg ind mod Købmagergade, Sephora, og så skal jeg mødes med Aya, fordi hende tager jeg med til dagens event. Og ikke mig. No shade. Altså, der er ikke no shade. Der er ikke noget. Folk tror, at det sådan, sikkert er sådan et passiv-aggressiv. Ja, ja, ja. By the way, hvis I ikke har set vores Barcelona-vlog, så gå ind og se den. Silje, kunne du lide den? Ja, men jeg har faktisk ikke set den færdig. Ah. Nå jo, det har jeg. Det har jeg. Skal jeg stå på dig nu? Jamen, det har jeg. Hallo, har Angel snart fri? Jeg vil gerne vide, hvad det der var. Jeg tror, hun er fri kl. 20. Ja, det er en... Den her mascara, Sille, you would die. Så ja, jeg har faktisk lidt travlt. Det her, det bliver lige aftens look. Jeg har sådan en jakkeagtig på fra Vintage. Og så nogle suit pants og min klarksko. Og så prøver jeg lige at gøre et eller andet med mit hår og lage en virkelig hurtig makeup. Sådan, fordi jeg er så tilfreds. Men sådan er det. Og det her er Silles look. Så synes jeg om det. Virkelig pænt.
Period. Ej, du ser virkelig nuttet ud. Jeg har lige fået en flødebolle. Der er en fotomode. Ej, jeg har lige fået taget billeder. Prøv lige at se. Prøv at se, hvor flot Aya er. Det her var det første billede, vi tog. Folk, der arbejdede her, de var alle sammen i chok, fordi hun er en model. Ej, så flot. Og nu har vi fået en anden drink. Jeg ved ikke, hvad jeg sagde det, men der var også en første drink. Det er jo kun onsdag en gang i ugen. Okay, så klokken den er blevet 9:15, og vi har været til Sephora-event. Vi har fået goodie bag, oh my god. Der var magic cream, mascara, pink gasm, blush, og en mikroskopisk læbestift. Ja, ægte. Vitterligt en mini læbestift, men den er så cute. Ej, det var virkelig nice. We love makeup. Så nu er vi på vej op til metroen, skal jeg med, så jeg kan komme hjem. Jeg skal også tage metroen hjem. Du skal med Maja, du skal. Det er sgu mod BB. En måned, jeg engang boede der, Maja. Jeg føler, jeg var hjemme hos dig hver dag. Ja, men det var du. Det var du også. I joggingtøj. Ja. Og den der lange sorte frakke. Gå ned og strå sådan her. En lille skraldepose. Ej, det er så underligt sådan at se det, fordi man er sådan... En gang havde jeg nøgle der til at sådan kigge ind. Cute. Det var sgu to gode år. Det var sådan en vibe. Også måden at bo her, som 18-20-årig. Period. Nogen kan, nogen kan ikke. Så ja, kort. Hallo venner. Klokken den er 9:30, og jeg er lige kommet hjem. Jeg sagde, vi ses til Aya. Og nu skal jeg bare fjerne min makeup. I morgen der får jeg faktisk også en god dag, fordi sådan, jeg står op, så skal jeg i fitness. Og så har jeg lige sådan en masse sådan sjovt computerarbejde. Så skal jeg lige ind i Bog og Idé, og så købe den der gave til min bror. Og så senere på aftenen, så skal vi have familiemiddag. Så det bliver bare virkelig hyggeligt. Og det bliver bare sådan... God dag også. Jeg har faktisk haft en rigtig god uge. Det har bare været virkelig sjovt. By the way, så render jeg rundt i mine babylyserøde Techland-bukser, jeg har købt. Dem viser jeg i min anden vlog. De er bare virkelig sådan en vibe. Se, de er altså lidt cute. Og så med mit babylyserøde cover også. Hvis du har set hertil i vloggen, så gå ned i kommentarfeltet og skriv baby pink, så vil jeg like din kommentar. Jeg har fået gjort mig sengeklar. Jeg har også taget noget serum i min hovedbund. Og jeg har lige sat mig ind foran fjernbet. Fjernbetjeningen. Jeg har lige sat mig ind for mit tv, fordi jeg føler, at jeg ikke får at sove endnu. Enten vil jeg se The Menendez Brothers færdig. Jeg mangler en episode. Men jeg føler lidt mere for at se sådan noget lidt mere chilleren. Så nu har jeg sat gadebetjentene på, som jeg ser på Max. Det er et virkelig sjovt program, synes jeg. Man følger bare sådan en politiet på gaden. Og det synes jeg er sjovt. Okay, så jeg tænker egentlig bare, at jeg vil sige godnat nu. Så tusind tak, fordi I har set med i den her video. Husk at abonnere på min kanal, hvis du ikke gør det i forvejen. Der er 50% af jer, som ser mine videoer dagligt. Eller i hvert fald hver mandag, ikke? Som ikke abonnerer på mig. Så husk at gøre det og like den her video, hvis du godt kunne lide den. Husk også, at jeg har den her rabatkode til Naked. Og så har jeg egentlig ikke mere at sige, end at jeg håber selvfølgelig, at vi ses i alle mine fremtidige videoer. Og igen på næste mandag. Hey. In this dance, so real.